Altså, da han var i Letland, var det meget det der med, at nu var han langt væk. Det havde vi ikke prøvet så meget. Og om Rusland kom der ind, og han så pludselig skulle i krig og sådan noget. Det tror jeg, det er mest sådan de ting. Det der med, at man ikke ved, hvad han laver så meget lige til at starte med. Sådan noget. Velkommen til Spørg Familien, der er en serie podcast med pårørende til soldater. Mit navn er Niels Sønderby, og jeg er din vært. I det her afsnit skal vi tale om, hvordan det er at have en far, der har et farligt arbejde. Og du kan komme med på besøg hjemme hos Estrid, Tyra og Magne, og høre dem fortælle om, hvilke tanker de gør sig, når far bliver sendt ud i verden. Rigtig god fornøjelse. Jeg er klar. Er I klar? Ja. Så kører vi. Skal vi ikke lige starte med, at I lige præsenterer jer selv? Hvad er det, du hedder? Jeg hedder Magne. Ja. Jeg hedder Estrid. Jeg hedder Tyra. Super godt. Tak fordi I ville snakke med mig. Jeg har glædet mig rigtig meget til i dag, og også lidt spændt på, hvad I kan finde på at sige. Allerførst, er der noget med, at jeres far er soldat? Ja. Kan I ikke lige prøve at fortælle, hvad er det for en slags soldat han er? Jamen, han er artilleristkaptajn. Så han skyder med de store kanoner, der er ude på Oksbølterrænet derude. Ja. Og han er ikke hjemme nu, vel? Jo, det er han. Jo, det er han. Han er hjemme? Men han er hjemme. Ja. Han har lige været væk i 4 uger. Nå. Nede i Tyskland. Mm. Oh. Hvad har han lavet nede i Tyskland? Det var... Jamen, det var en øvelse. Tror jeg. Det var en øvelse. Ja. Hvor han så skulle lede nogle af sine soldater dernede. Og egentlig har han faktisk bare sidde og spille en masse computer. Så det er bare for at komme væk fra jer, at han tager afsted? Eller? Nej, det er bare soldatermæssigt. Ja. Ved I, hvad det er, han laver? Det er faktisk ikke. Ja, så han giver ordre til dem, der skyder med kanoner. Så han siger, hvor de skal skyde, og hvornår de skal skyde. Ja, så han sidder sådan lidt og fortæller det, så de kan høre det inde i sådan en ting. Så har de også nogle... Tænk på ørerne, så de kan sige det til de andre. Ja, lidt ligesom okay. Det. Sådan lidt ligesom du har på lige nu. Ja, men så er der bare sådan en ting, så de andre kan høre det. Nå, sådan en mikrofon nede foran. Ja. Eller, ja. Har I nogensinde været ude at se hans arbejde? Ja, det har vi faktisk. Der har været åbent hus og sådan noget, men vi har også været derude, var det, vi skulle hente et eller andet eller sådan noget på et tidspunkt, tror jeg. Ja. Vi var også ude og få en medalje. Fordi han havde været væk, da han var udsendt. Okay, I har fået en medalje. Prøv lige, må jeg se den? Kan du prøve at tage den der? Den er via familien, der er. Jeg tog min med i skole. Ja. Ej, var den flot. Hvad går det ud på? Kan I fortælle om det? Hvorfor får man sådan en? Fordi vi har været seje. Og... For at han... Det var i hvert fald det. Ja, sådan at vi har været seje, imens han har været væk, at vi bare har lavet alle tingene. Nå, så er, fordi at det, at det er hårdt, når han ikke er her. Ja. Ja, det er godt nok flot. Har I fået en af alle tre? Ja. Ja. Og du havde haft din med hende i skole? Ja. Hvad sagde de til det? De sagde faktisk, at den var flot, og de ville også gerne have sådan en. Ja. Synes I ikke også, at det var sejt, at de har fået sådan en? Jo. Ja. Er han meget væk, jeres far? Ja, lidt. Der er tit øvelser. Ja. Sådan noget, men så er det sådan noget 3 dage højst. Så det er ikke så tit, det er langt tid. Men vi lægger også mere mærke til det nu, efter han var udsendt til Letland. Ja. Det halve år. Før det lagde vi ikke så meget mærke til, at han var væk endnu eller sådan noget. Nej. Så fylder det lidt mere. Fordi han er på mission, eller? Ja. Han er afsted. Hvad laver han, når han er afsted på? Nu siger, han var i Letland, siger du? Mm-hmm. Ja, i Letland. Hvad lavede han dernede? Der sad han i sin sandkasse. I sin sandkasse? Ja, det var meget sandområde. Ja. Og så skulle de egentlig bare se farlige ud, så russerne ikke angreb lidt. Der. Ja. Det var faktisk bare det, han lavede. Ja, det er det, han sagde i hvert fald. Der var øvelser derop, så de gjorde sig klar til det. Ja. Hvad siger du, Tyre, at der var øvelser? Ja, så de kunne gøre sig klar til, hvis Rusland kom. Okay. Ja. Hvad tænker I, når han tager afsted? Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at han skal væk, når jeg havde glædet mig til, at han bare kunne blive hjemme. Ja. Hvad tænker I andre? Ja, altså, det,
Jeg synes, det er irriterende nogle gange, fordi det kan godt forpurre lidt ens planer, hvis man nu havde tænkt sig at se en film eller spille et spil eller sådan noget. Ja. Hvad tænker du, Tyre? Man kan godt blive lidt bange, når han bliver sendt væk. For man kan ikke tænke, hvad der kommer til at ske. Hvad bliver du bange for så? At han ikke kommer tilbage. Ja, fordi det er farligt, der hvor han er henne. Ja. Fortæller han, hvad der sker? Ja. Hver gang, når han kommer hjem. Men også, vi snakker også sammen over messenger og sådan noget. Ja. Ved han godt, at I bliver bange? Ja. Hvad siger han? For det er jo okay at være bange. Voksne mennesker er jo også bange. Men hvad siger han så til dig, når du siger, at du er bange for det? Der ikke kommer til at ske noget. Ja. Tror du på det? Ja. Ja, det tror jeg også godt, du kan. Yeah. Hvis han bare sidder i en sandkasse, det er ikke farligt. Kæmpe sandkasse. Alle, der har børn, ved, at de indimellem stiller spørgsmål, som man ikke kan svare på. Enten fordi man simpelthen ikke kender svaret, eller fordi et helt ærligt svar ikke vil gøre noget godt. Men hvordan er det, mon, hvis far også har tavshedspligt? Hvor meget får Estrid, Tyra og Magne mon at vide? Og hvordan har de det med det? Hvornår fortæller han, at han skal afsted? Jamen, det gør han... Og han får det nu. Ja, det ikke... For det meste et par uger før. Ja. Ja. Så I har sådan lige et par uger til at vende jer til, at han skal afsted igen? Ellers så får han det at vide mandagen i den uge, og så hører vi det der. Okay. Hvad kommer han hjem og siger så? Jamen, så siger han, at han skal afsted igen. Og hvor lang tid han skal være væk. Og hvor det er. Ja. Det er faktisk det, han siger. Og hvad siger I så? Jeg plejer sådan set at sige okay. Altså, jeg kan ikke rigtig sige andet. Og jeg prøver bare... Før så kommer du hurtigt hjem, ikke? Eller sådan noget. Ja. Og så plejer vi at omdanne det. Altså, hvis han er væk i en masse uger, så er der det der tv-show for børn. En times tid hver fredag. Ja. Der hedder Fredag som Tom. Ja. Ja, så hvis han er væk i flere uger, så for at de små forstår, hvad fire uger er, så siger de, I skal se fire Fredag som Tom, før far kommer hjem. Okay, det bliver regnet om i Tam Tam. Ja. Det er en god idé. Ja. Men nu forstår jeg jo godt uger, så nu er du bare til Harald. Ja. Virker det som lang tid, når han er væk? Ja. Nogle gange, men nogle gange ikke. Ja, nogle gange. Så bliver lige vant til det. Ja. Og så kommer han tilbage. Så er der bare, så skal man tage en tallerken mere, end en tallerken få. En tallerken? Nå ja, når man dækker bord? Ja. Ja. Men kan I tale med ham, når han er afsted? Nu, var det dig, der sagde, at I skrev på Messenger? Ja, da han var i Letland. Men nu, da han var i Tyskland, der var det lige på... sms, for der var noget med, det ikke lige virkede. Ja. Der kunne vi også godt ringe til ham. Ja. Så i princippet, så kunne han også bare sidde herovre i Oksbøl og lave et eller andet? Ja. Hvor tit må I ringe til ham, lige så tit I har lyst? Eller? Altså, man må nok godt, men det er ikke altid, han kan tage den. Nej. I arbejdstid. Nej. Så. For det meste er det ham, der ringer, når han har tid. Ja. Så. Ja. Ja, vi er rimelig til tid. Så. Yeah. Så vi sender bare beskeder eller talebeskeder eller sådan noget. Ja, og så svarer han, når han har tid. Yeah. Ja. Hvad fortæller han om det, når han nu, da han var i Letland? Hvad siger han så til jer, når han afslører han nogle hemmeligheder? Nej, der er jo nogle ting, man ikke må sige. Og sådan noget også. Men han siger, hvordan der ser ud, og hvordan han bor dernede, og hvad de har lavet og sådan. Ja. Og hvad han har lavet. Ja. Og om der var nogen, der snorkede, eller om sengene, eller om sengene var tynde, eller sådan noget. Ja. Det er det tit. Ja. Spørger han jer, hvordan I har det også? Ja. Ja, det gør han. Jeg går til samme fritidsaktivitet som ham, så han spørger nogle gange til, hvordan det går dernede også. Ja. Hvordan er det, jeg skal sige farvel, når man står derude, og han tager afsted. Er det slemt, eller? Jeg synes, det er lidt ærgerligt. Man tænker ikke så meget over det, lige til at starte. Jo, den skulle være længe væk, der gjorde vi. Ja, men de der tre dage, der er det mere bare for vel, lige en krammer og så. Ja. Hvad så, når han kommer tilbage igen? Hvordan er det? Så krammer vi ham, og så kan han næsten ikke komme ud af tøjet. Ja, så krammer, inden han kommer ud af tøjet. Ja. Inden han kommer ud af tøjet, hvad betyder det?
Han kommer lige snart han kommer ind ad døren, så giver vi ham en krammer. Yeah. Okay. Har han uniform på, når han kommer hjem? Ja. Yeah. Yeah. Hvordan ser hans uniform ud? Den kommer flere. Så man kan slet ikke se den. Grøn, brun, grøn, grøn, brun, mørke, grøn. Og så lidt sandfarve. Ja. Yeah. Det er ikke svært at forestille sig, at det kan gøre ondt at tage afsked. Men studier viser, at for mange familier er det den nye hverdag og de nye rutiner, der er mest udfordrende. Når både mor og børn skal vende sig til, at rollerne måske ændrer sig, og at man er nødt til at gøre tingene lidt anderledes. Det vil jeg gerne høre noget om. Er det anderledes herhjemme, når han er afsted? Bliver jeres mor anderledes, eller bliver I anderledes? Gør I nogle ting på en anden måde? Ja, så vi spiller ikke så mange brætspil, når han er væk. Okay. Det plejer vi at gøre meget, når han er her. Ja. Men sådan noget som sådan nogle ting, når fået dyr og støvsuger og sådan noget. Og sådan. Det bliver lidt... Det skal vi gøre lidt mere af. Ja. Ja. Der hjælper hinanden, fordi han ikke er her. Ja. Ja. Og så skal vi også cykle lidt mere, hvis vi skal ind til Oksbøl til en fritidsaktivitet og sådan noget. Så skal vi cykle eller finde en tung tid. Jeg skal ikke cykle, mor kører bare. Nå, du er heldig. Ja. Når han så kommer hjem igen, fortæller han så en hel masse om, hvad han har lavet. Ja. Eller spørger I ham om alt muligt? Ja. Mest så overdænger vi ham bare med historier og sjove ting, der er sket, imens han har været væk. Ja. Og spørgsmål. Som vi ikke kunne sige over telefon. Ja. Nogle gange glemmer man lidt, hvad han ved, og hvad han ikke ved, hvad vi har sagt til ham, eller har fortalt ham, og hvad vi ikke har. Jeg siger sit ting flere gange end en. Fordi du selv har glemt det? Ja. Så siger jeg bare igen. Ja. Ved I, hvornår han skal afsted igen? Nej, det var noget med, at han måske skulle blive udsendt igen på et eller andet tidspunkt, kan du huske noget? Han skal udsendes igen på en lidt større udsendelse i 25. Okay. 25. Måske. Ved I, hvor det er henne? Samme sted i Letland. Ja, det er vist også i Letland. Okay. Så der skal han ned og lave det samme som... Ja. Bortset fra, at de er kaptajn nu. Det tror jeg, jeg glemte. Det var han ikke sidst. Okay, så han er blevet forfremmet siden sidst. Ja. Det kan være, han skal på øvelse før det. Ja. Det er ikke lige noget, man lige ved. Snakker I med jeres venner og veninder om det her? Ikke tit, men nogle gange gør jeg. Mm? En lille smule, men det er ikke noget, der fylder. Nej. På det plan. Vi snakker bare om det herhjemme i skolen. Ja. Men hvis man sådan bliver bange eller bekymret, snakker man så med sine venner om det, eller snakker man bare med sin mor om det? Altså, nogle gange så snakker jeg med læreren, hvis jeg er i skole, og når jeg er hjemme, så snakker jeg bare med mor. Ja. Jeg snakker mest med mor om det. Ja. Hvordan har hun det med det? Jamen, hun tager det rimelig godt, synes jeg. Altså, hun bliver lidt mere stresset nogle gange, fordi hun skal holde sammen på det hele. Vi er jo fire børn. Ja. Det er os, der tager op. Og kun én, der må køre. Så ja, vi hjælper bare så godt, vi kan. Og hun beder lidt mere om hjælp. Er I gode til at hjælpe hende så? Ja. Det synes vi i hvert fald selv, vi er. Så hvis jeg nu spørger hende bagefter, hvad tror I så, hun svarer? Ja. Nå, det er godt. I er nogle søde børn. Det er vi. Ja, vi er søde børn. Kunne I selv tænke jer at blive soldater, når I bliver store? Nej. Nej, faktisk ikke. Men jeg synes, det er spændende. Ja. Det er også super spændende. Mm. Jeg synes, det er ret sejt, I har fået den her medalje. Det er virkelig flot. Sådan en har jeg aldrig fået. Men jeg tror heller ikke, jeg er lige så sej, som I er, så det er nok meget godt. Da de var til... Vi fik medaljen, da vi var til sådan... festagtig en, så skydte de med kanoner. Ikke efter jer, vel? Nej, de skydte ud over vand eller sådan nogle træer. Jeg kan ikke helt huske det. Der var ikke noget, det var lyst. Eller hvad hedder det? Lyst krudt. Der var i hvert fald ikke noget i. Nej. Men det var faktisk... det var lige da far var kommet hjem fra Letland. Yeah. En lille smule efter det. Så fik vi den her... Lige efter han havde fået sin medalje for at have været i Letland. Ja. Så fik vi en for at have været her hjemme uden ham.
Hvordan foregår det, når man får sådan en medalje? Kommer den bare med posten, eller? Nej, vi stod dernede for at tage imod far også. Og så skulle alle børnene, de skulle stille sig op på en række. Og så gik de hen og gav os en medalje. Wow. Og fik man også et diplom. Ja. Hvem var det, der gav medaljen? Vi har nogle venner, som også har en far som soldat. Mm. Deres mor, jeg kan ikke huske, hvad hun hedder, men så var der en i deres familie, så begyndte de at give medaljer ud. Ja, det... Så det var en af cheferne? Fra familienetværket. Ja, ja. Nå, fra familienetværket, ja. Ja. Ja, det var hende, der stod for det. Mm. Hvis der nu sidder nogle børn derude og lytter med, det kan jo sagtens være, der er det. Kan I så give dem nogle gode råd? Fordi det kan også godt være nogle af dem, som måske bliver bange en gang imellem, eller kede af det. Eller, kan I give dem, har I nogle gode råd til dem? Så skal man bare tænke på, at nu kommer de snart hjem, og så har man noget at glæde sig til. Mm. Bare have nogen at snakke med det. Altså, nogen at snakke med det om det. Altså. Hvorfor er det vigtigt, at man har nogen at snakke med om? Fordi at... Det kan godt være ret hårdt at holde sådan noget inde, især hvis man er meget ked af det. Ja, så fylder det meget. Mm. Ja. Hvad tænker du? Du skulle lige til at sige noget. Nej, egentlig ikke. Det også lidt ligesom det, Tyre siger, med at have en at snakke med. Ja. Så hvis man bliver bange eller bekymret, så skal man... Så det gode råd, det vil være, at så skal man... Finde en at snakke med. Med det samme. Yeah. Så man ikke går rundt og... Ja, og så bagefter kan man glæde sig, hvis man bliver ked af det igen, så skal man bare prøve at snakke om det igen. Ja. Man skal ikke gå og være ked af det. Nej. Men man kan sagtens være i det. Mm. Er det det, I siger? At det er ikke så slemt? Det er lidt slemt i starten, synes jeg. Ja. Fordi der skulle man lige blive vant til, at han var faktisk ikke lige... Ja. Det var svært, når han faktisk kommer hjem. Lige når han kommer, så er det sådan rigtig dejligt, men man skal også lige vende sig til, at han er her igen. Ja. Man er lige med lidt på hovedet. Ja. Og så, ja, fordi, så bliver det lige noget helt andet. Hvad tænker du, at tingene bliver vendt lidt på hovedet? Hvad er det, der... Det er jo... Man får ligesom nogle andre vaner. Ja. Så er det sådan her, man gør. Det er det her tidspunkt, mor kommer hjem og sådan noget. Ja. Og så kommer far, og så er det lidt anderledes. Og så kan det være, at vi laver om på noget. Og sådan. Og det skal man bare lige vende sig til. Ja. Så reglerne, de skifter sådan lidt afhængig af, om han er her eller ej. Ja. Ja. Jeg prøvede også en gang, hvor at inden far gik til Letland, så var alt anderledes. Så da han kom tilbage, så var det helt nyt. Så i starten var det den måde, vi altid havde været på, og nu er det bare helt anderledes. Ja. Så man skal vende sig til det der med, at tingene skifter. Ja. Ja. Kan det godt stresse en lidt? Ja. Går det ud over humøret, eller hvordan mærker man det, at det er irriterende? Nogle gange bliver hurtigt irritabel nogle gange. Ja. Altså kan man godt mærke, at det sidder i kroppen? Ja. Ja. Skiller I sig ud på jeres mor, eller skiller I ud på hinanden? Nej. Jamen, jeg er rimelig god til at zoome ud, så jeg det går ikke ud over nogen. Du surmuler bare? Ja. Ja. Nogle gange, når jeg synes, det er irriterende, så prøver jeg bare at tænke lidt på det, og så tænker jeg, nu kommer han snart hjem. Ja. Så går jeg bare videre. Er det svært at tale om følelser, når man nu er bange og ked af det? Er det svært, synes du, Tyre? Jeg synes aldrig rigtigt, det har været svært. Nej. Men jeg tror godt, det kunne være svært andre steder. Ja. Men du har ikke svært ved det? Sådan at sætte ord på, hvad det er? Okay. Det synes jeg ikke. Kan du fortælle mig, hvad det er, du for eksempel kan blive bange for? Altså... Er det sådan nogle konkrete ting, du tænker, der kan ske, eller? Altså, da han var i Letland, var det meget det der med, at nu var han langt væk, og det havde vi ikke prøvet så meget, og om Rusland kom der ind, og han så pludselig skulle i krig og sådan noget. Det tror jeg, det er mest sådan, de ting, det der med, at man ikke ved, hvad han laver, så meget lige til at starte med sådan noget. Bliver man så mere rolig, når man kan skrive med ham? Ja. Og han fortæller, at det største problem var, at der var en, der snorkede. Ja. Ja. Fantastisk. I har simpelthen været super dygtige. Tusind tak, fordi I ville tale med mig. Har I lyst til, at vi lige tager et billede? Ja. Det kan vi godt. Har I alle sammen jeres medaljer?
Ja, min medalje, den ligger bare inde på mit værelse. Kan vi hente? Ved du, hvor dit værelse er henne? Ja. Skal vi så ikke tage sådan et, hvor I har dem på? Jo. Kunne det ikke være lidt cool? Jo. Tusind tak. I var gode. Tak fordi du lyttede til dette afsnit af Spørg Familien. Hvis du har lyst til at møde nogle flere pårørende, der fortæller om livet med en soldat i familien, så finder du alle 5 afsnit der, hvor du normalt lytter til podcasts. De ligger selvfølgelig også på vores website, familienetværket.dk. Vi høres ved.